Oh my god. Godmorgen, Marisa Femre. Jeg er så glad for i dag, at jeg fik sat det hele op, inden jeg gik i seng og tog et bad i går. Hold da kæft, mand. Det var så fedt at prøve at gøre det. Altså simpelthen prøve livestream 24 hours. Nu ved jeg, at jeg kan det. Og bare det, at jeg kan det, for nu er mit gear, kan køre det hele. En station af min skærm til chat, og forskellige consoles og alt sådan nogle ting der, det er bare så fedt. Altså, flere events kommer om garanti i fremtiden, men hvornår skal jeg ikke kunne sige noget om. Fordi det tager jo sådan en hel dag og nærmest at komme om på igen, for jeg kan mærke ind i mit hoved, det er sådan helt brændt af, efter at have været på så længe. En kæmpe stor oplevelse, altså. Og så var det også bare mega fedt at sidde og snakke med alle sammen. Jeg er der fulgt med hele vejen igennem. Det skal I fandme skrive nede i kommentarfeltet. Men skriv, hvornår I startede med at så med, hvornår I gik i seng, og hvornår I startede med at så med dagen efter igen. For vi kunne genkende alle jeres navn om morgenen, da vi kunne se, at viewersne de steg og steg og steg. Så write them down in the comments, bros. Det er en af de gode ting ved at have leftovers, som I ved. Vi har leftovers. Det er et dejligt rundstykke fra i går. Oh my god. Det skal lige, vi skal lige have dem toastet på begge sider. Og så har vi købt. Så købte Jacob og jeg alt det, vi ikke må i går. Macrae salat og rye salat. Jeg har mere, og så kan vi lige varme noget af det her rup og lås der her. Ba-bom. Og stempelkanden. Oh yeah, oh yeah. Ej, det er awesome, Esma. Han har ikke logget sin Netflix ud. Eller de har i hvert fald ikke logget mig af nu hjemme i Varde. Så jeg sidder og genser House of Cards. Jeg tror, jeg er ved episode 3. Jeg sidder her dagen derpå på streamen, bare slapper af. Og så var der lige en mega fed kommentar på vloggen. Om at der YouTube, eller hvem fanden der ender kører reklamer på vlogsene, havde postet reklamer som et eller andet med et BD, altså et toilet, der, altså et BD er et sted, hvor man sætter sig over på og får skyllet røghullet, når man har været på toilet. Det var reklame for en af mine vlogs. Så har jeg fået set 4 timers House of Cards i dag on Netflix, hvilket jeg virkelig kan anbefale, hvis I har en ekstra tid, og I vil se en fantastisk serie. House of Cards, holy shit, det er virkelig lækkert. Men nu skal jeg lige have ordnet vasketøj, og så skal jeg ned med panten fra landet af. Det er jo egentlig utroligt. Det var 6 store dudes, og der er egentlig ikke mere end det her. Så der er også flaskerne for der Esma og jeg, da Esman var her. Ah, der er sgu alligevel en del faktisk, efter gaming shenan. Nå, kan høre. ja, det er virkelig sådan, det er virkelig dagen derpå. Det er ikke sådan en tømmermand, jeg sådan føler, jeg har. Det er sådan mere bare sådan virkelig slidt. Altså virkelig, virkelig slidt. Hvad siger I til min nye IKEA chain her? Det er en, jeg har været med til at udvikle sammen med IKEA for mænd i det 21. århundrede, som godt kan lide at være stylet, og samtidig med også tage vare på familien. IKEA chain 2013. It's right here. Midt i alt det her goddamn cleaning og dårlig belysning her i dag, så har der en, der hedder Albert, som er en del af noget, der hedder Novo Pleco. Som I ved, så ser jeg ikke, jeg ser ikke for mange danske YouTubere. Det er måske en fejl, det vil nogen mene, men i hvert fald ham Brown her, ham sidder jeg og skriver lidt frem og tilbage med, og der, sådan til at starte med, der tænker jeg slet okay. Ham og jeg, vi er måske ikke så meget til fælles og sådan noget, og det er lidt svært sådan at komme ind på hinanden, fordi jeg er lidt ældre og taler lidt om nogle andre ting og sådan noget ting, og det var godt set, at det gik vi fuldstændig forbi hinanden. Men så spørger jeg ham på et tidspunkt, hey man, hvad er jeres ambition med YouTube? Altså hvad er målet? Er det for at komme på tv, eller hvorfor laver I det? Og der skriver han til mig, at det er fordi han gerne vil være skuespiller. Og det er virkelig interessant for mig, fordi det jeg tit oplever, når jeg ser dansk YouTube,
det er sådan... Ja, det ved I jo godt. Altså, jeg synes jo ikke specielt meget om det. Jeg synes jo, det er lidt... Jeg synes, det er ikke så højt niveau, og man bliver lidt træt af det, men der er alligevel et par stykker, som virkelig skinner igennem og er mega kreative. Og der må jeg sige, at de der drenge, Novo Plego-drenge, de først og fremmest, de har et godt navn. Det ligger godt i munden, Novo Plego. Ja, anyways. Og så er der er jo Frederik Kulmbach, også en ung fyr, og Rasmus Brohave. Alle sammen drenge, som har en god ambition, som har et mål med YouTube. Og det er de bros, man umiddelbart skulle, hvad kalder man sådan noget, se op til, hvis man er på under deres alder eller på deres alder, og gerne vil lave YouTube-content, fordi de laver noget, der virker. Det er tydeligt, de har mange subscribers først og fremmest, de er populære, de fanger mediernes øjne med deres content, altså de laver noget, der er anderledes, i hvert fald Novo Plego, det jeg har set indtil videre. Og det er det, der fanger mig. Det kan godt være, at man ikke kommer til at se alt deres content, men man bliver alligevel linket en gang imellem af nogle andre bros, som også laver YouTube, der ligesom siger, åh kæft mand, det var virkelig fedt lavet, og der var god humor, eller der var et godt budskab. Alle de ting, det er sådan, jeg sætter pris på, altså virkelig sætter pris på YouTube content, at det ikke bare er det samme jump. Men de er gode til at network, de er gode til at... Og ligesom at forstå YouTube-verdenen, altså med at kontakte andre YouTubere, lave collabs og alle de ting, der gør, at man ens YouTube-channel gror. Drenge, det er rigtig godt gået. Det er 18.000 followers på Facebook, og det er 10-15.000 subscribers på YouTube. Der må man sige, altså, well fucking played. Okay, boys. Det er frokost, eller det er aftensmadstid, og jeg gider simpelthen ikke lave noget. Jeg er simpelthen for smadret. Så Rubro... Og det samme som jeg fik, samme pålæg, som jeg fik til frokost og morgenmad. Altså, jeg ved ikke, boys. Hvad jeg skal have? What is this? Det er fucking pizza. Oh my god. Open that shit. Pizza. Let's do it. No, my bros. Tak fordi I så med til vlog i dag. Det var totalt clean vlog. Mangler venner stadigvæk på, at sengetøjet det kommer op ned fra, eller bliver færdigt med at tørre ned i vaskemaskinen. Det har bare været non-stop run på hele dagen. Plus, at vi endelig kommer i gang med de spæde skridt med at få gjort den fucking kælder ren, fordi det sejler virkelig dernede. Nå, ja. Anyway, det er en boring story. Men vi fucking ses i morgen. Tak fordi I sidder med. Nina, hun kommer hjem om lidt. Jeg vil skynde mig at edit the blog. Og så tror jeg lige, at han havde quality time med hende. But anyways, my family. Good night. Oh, good morning, Vinsler family. Vi er på, hvad hedder sådan noget? Det er to på stream eller sådan noget. Det er mig og Jacob, der er tilbage. Og jeg tænkte lige, at jeg vil lige clean alt det her, inden vi går i seng her. Klokken er 8:30 om morgenen. Vi spillede siden klokken... Vi spillede 12 timer natten over, og vi gik... Jeg vågnede klokken 10 i går,